Hvad er det for en? Det er det på rejse. Okay. Passer de to sammen? Nej. Nej. Hvad var det den anden der? Hvad var det for en? En mand. En mand? Hvad er det, han holder i hånden? En spand. En spand? Og en fiskestang. Okay. Prøv at se, om du kan finde noget, der passer til manden og fiskestangen. Hvad er det for nogen? Det er nemlig rigtigt, det var flot. Nå, hvad passer så til den der? Hvad er det for en? Det er en cykelhjelm. Okay. Passer de to sammen? Ja. Hvad er det for en to? Cykelhjelm. Og hvad er der på den anden? Cykel. Ja, hvor flot. En baby. Det passer. Det er en baby og et stetoskop. Den passer ikke sammen. Prøv du bare en anden. Hvad er det for en? Og en sut. En sut. Passer en sut og en baby sammen? Gør de det? Ja. Skal du lige vise? Okay, det var flot. Så. Hvad er det der? Hvad er det for noget? Kan du se det? Bogstaver. Bogstaver? Hvad er der nede under bogstaver? En maling. Maling. Hvad har du fundet der? Malepilsen. Ja, det var flot. Kan man bruge en malerpensel med maling? Ja. Flot. Jeg skal se. Du skal prøve at finde de andre der. Ja. Det var flot. Ja. Så tager jeg dem. Kan man bruge en tandbørste sammen med et fodboldmål? Nej. Nej. Heller ikke det der. Det var en brandmand. Kan man bruge ham sammen med et fodboldmål? Nej. Nej. En brandbil, kan man bruge den? Hvad er det for en? Det var en fodbold. Kan man bruge den sammen med et mål? Ja. Ja, det var flot. Det samme hvide. Det er en politimand. Og hvad er det? Et politibil. Ja, flot. En tandbørste. Vaske tænder. Børste tænder. Flot. Og hvad er det der? Det er en brandbil og en brandmand. Bruger en brandmand en brandbil? Ja.